God morgen alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag står den simpelthen på endnu en vlog, og den her video den er præsenteret og betalt af Lyko. Der kommer jeg altså til at lave en lille unboxing her senere, og så har jeg en rabatkode til jer, så det håber jeg altså lige, at I vil følge med på. Men ellers så er vi godt i gang med dagen herhjemme. Jeg har allerede sat første vask over, fordi at Almas blæ ikke lige kunne holde til det hele, så der var altså lidt på dynen og så videre. Så det er lige ved at blive vasket, og Alma hun sover altså første lur nu. Så det er status pt. Jeg tænkte lige, at jeg ville sætte mig ned ved computeren et øjeblik, og så lige få styr på sådan lidt praktisk arbejde og sådan lidt forskelligt. Hej skat. Se hvem der vågnede. Var det en god lur? Ja. Hvem er det? Der ligger du da meget fint. Ja. Hvor er du sød. Nå, jeg har altså lige lavet mig en lille kop te herover. Jeg har nemlig sådan lidt ondt i maven i dag åbenbart. Og så føler jeg bare, at en kop te er sådan dejlig varm til lige at varme sig lidt på. Jeg havde også lidt ondt i maven i går, og jeg ved simpelthen ikke, hvad det er. Jeg mistænker lidt, at min mave den er lidt sensitiv over for mælkeprodukter og sådan noget. Men det er, hvad det er. Det er heldigvis ikke lige så slemt i dag, som det var i går. Som I kunne se, så er Alma altså vågnet igen, og hun tog lige en god lur på 1,5 times tid. Så nu tænker jeg lige at underholde hende lidt. Og så har jeg faktisk en aftale med min veninde her senere i eftermiddag. Så jeg skal altså også lige have ordnet mit hår og sådan lidt skiftet noget tøj, inden jeg skal afsted. Så det er ikke sådan de helt vilde planer i dag, men det er bare sådan en stille og rolig hyggedag. Se hvem der er kommet hjem. Hello. Simon han er altså kommet hjem, og det betyder, at jeg kan sådan lidt mere gå i gang med at gøre mig klar. Jeg vaskede mit hår i går, så jeg skal altså lige have det stylet på en eller anden måde. Jeg er lidt i tvivl om jeg vil krølle det, eller glatte det, eller måske bare sætte det op i en eller anden hestehale eller sådan noget. Jeg skal i hvert fald lige have noget tør shampoo. Jeg føler seriøst, mit hår det bliver fedtet på ingen tid. Var det i går, jeg var i bad? Skat, det var da ikke i går, jeg var i bad, vel? Det var i forgårs. Jeg vaskede mit hår i forgårs, så nu kan jeg da bedre forstå, at det er sådan lidt fedtet allerede. Det skal bare lige have lidt tørshampoo i, og faktisk så ligger mine tørshampoo i en pakke, jeg skal åbne for jer. Jeg er nemlig løbet tør, så jeg vil lave en lille unboxing. Jeg har nemlig fået en pakke hjem fra Lyko. Det er en hjemmeside, jeg sådan for nylig har fundet ud af eksisterer, og det forstår jeg godt nok ikke, at jeg ikke har opdaget før. De har så mange forskellige beautyprodukter derinde, og pakken den står også lige hernede, så jeg laver lige et lille setup, og så kan jeg unboxe den med jer og vise, hvad der er i. Skal vi lige rette lidt på jer. Sådan. Så sidder vi altså placeret her, og jeg har min pakke. En temmelig stor pakke, som I kan se, og jeg kan faktisk ikke huske helt præcis alle de ting, der er her i, så jeg er meget spændt. Det eneste, jeg kan huske, det er, at det er nogle virkelig gode ting, jeg har valgt mig herindefra. Så lad os få den her pakke åbnet. Så har vi da altså pakke her for alle pengene. Let's do this. Der er gode ting her i. Oh my god. First of all, så har vi... det er jeg spændt på den her. Som I måske ved, så kan jeg godt lide at bruge selvbruner, spraytan og sådan noget. Jeg føler mig sådan meget mere tilpas, når jeg har lidt kulør. Så jeg har altså bestilt nogle sygt nice produkter fra Bondi Sands. Det er nemlig sådan mit go-to selvbrunermærke. Og der har jeg altså bestilt den her body wash derfra, som man kan vaske sig i, når man netop har selvbruner på. Der står nemlig her, at den her den er self-tan friendly. Så den renser altså, og så hjælper den med at holde sin tan længere. Så der er altså en masse gode ting i den her, som virkelig gør huden blød, og som altså gør, at man holder farven i længere tid. Derfra der vælger jeg også den her exfoliating mitt, som altså er sådan en skrubbehandske. Jeg har virkelig sådan manglet en god skrubbehandske, og jeg tænker, at den her den må kunne klare jobbet. Så den her den glæder jeg mig altså til at bruge til, når man skal have sine selvbruner af igen. Og så har jeg altså også valgt en anden lille smart dims derfra. Det er altså den her, som man kan nå ryggen med. Egentlig så kan jeg godt, hvis jeg sådan virkelig prøver at få dækket min ryg selv. Men det er ikke særlig nemt, så jeg tænker altså, den her har jeg kigget på mange gange nu. Kan man så vaske den med den her side, og så... det er altså nice det her. Den her side, det er altså ligesom deres handsker, man påfører det med, og dem har jeg også en masse af liggende. Dem er jeg også ret sikker på, at man kan finde inde hos Lyko. Og så den anden side her, det er altså til ligesom at vaske med, så der
kan man altså sådan nå hele vejen om på ryggen. Ej, det er altså genialt det her. Måske jeg lige skulle nævne min rabatkode nu her. Jeg har nemlig fået lov til at dele en rabatkode med jer, hvor I altså sparer 20% inde hos Lyko. Min rabatkode giver 20%, og den hedder Louise Marlene 20. Jeg skal også nok lige skrive det ned i beskrivelsesboksen, og jeg linker også til alt, jeg viser jer her. Og så gælder koden altså i en uge fra den 1. august til den 8. august. Så 20% inde hos Lyko, og den gælder så ikke på nedsatte varer, men på alle de andre ting gør den altså. Men lad os komme videre, for der ligger altså stadigvæk nogle ret nice ting. Og så hvis vi lige tager sådan alle selvbrunertingene først, så har jeg altså også bestilt de her to. Det er nemlig nogle af mine favoritter fra Bondi Sands. Først og fremmest, den her, den er vanvittig god, og den er selvfølgelig i farven Ultra Dark. Og så er den fra det her Arrow-linjen, som altså gør, at den ligger så meget let på huden. Denne her har jeg i hvert fald været rigtig glad for. Og så er der en anden her, som altså er den, jeg bruger her for tiden. Det er nemlig sådan en 1 Hour Express, som jeg altså bruger netop, fordi jeg stadigvæk ammer Alma. Og så er det bare rart for mig, at jeg kan have det på i kort tid, skylle det af, og så er jeg ligesom klar til hende igen. Så jeg plejer sådan typisk at bruge den, når hun er faldet i søvn, og så kan jeg nemlig have den på en time eller lidt længere måske. Og så kan jeg netop nå at skylle den af igen, inden jeg skal holde hende og så videre. Så der kan jeg altså virkelig anbefale den her. Og man får altså en pæn flot kulør, selvom den kun sidder på i kort tid ad gangen. Også god, hvis nu man ikke gider at vente, eller hvis man ikke kan lide at sove med det om natten for eksempel, så kan man altså også bruge den her. Så det tror jeg var mine selvbruner produkter. Og så har jeg altså også bestilt tørshampoo, som sagt. Det er min Batiste, som jeg altid bruger, og jeg bruger altid den her i original. Den har jeg også vigtigt brug for i dag, så det glæder jeg mig til lige at få brugt. Derudover så har jeg bestilt lidt hudpleje, og der er blandt andet det her lille sæt fra Ole Henriksen. Min hud trænger virkelig til at få en sådan ordentlig hudplejerutine igen. Jeg er kommet lidt ud af den, og så har jeg altså bare hørt vanvittigt godt om Ole Henriksens produkter, så jeg har altså bestilt det her grønne sæt, som har de her 3 forskellige produkter i. Det glæder jeg mig også til at komme i gang med at bruge. Næste 2 ting, det er altså også noget, der er ret nice. Det er nemlig en øjenvippeserum og en øjenbrynsserum, og det er fra det her mærke, der hedder Nano Brow. Og det var faktisk fordi, jeg så Lou Living spurgte ud på sin story, hvilken øjenvippeserum folk kunne anbefale, og der vendte hun så retur med, hvad det var, de fleste anbefalede, og det var helt klart den her. Så det tænker jeg altså også, at jeg ville prøve af. Og jeg har sådan rimelig fyldige øjenbryn i forvejen, men jeg gad godt, at de var sådan, altså mere fyldige. Det er nogle ret sådan tykke hår, jeg har, og de bliver også ret lange, men jeg kunne godt bruge, at de var sådan lidt mere fyldige i det, og der tænker jeg altså, at en øjenbrynsserum ville kunne hjælpe lidt på vej. Næste ting, jeg vil vise jer, det er noget til vipperne, hvis vi lige holder os der. Jeg har nemlig bestilt 2 forskellige mascara, og så har jeg bestilt en øjenvippebukker. Jeg manglede en virkelig god øjenvippebukker, og der har jeg bestilt den her fra Dove Beauty. Jeg har haft en af deres andre før, er jeg ret sikker på, og den var jeg mega glad for. Så nu har jeg bestilt den her, og så har jeg bestilt en vandfast mascara fra Essence, eller Essence, jeg har aldrig fundet ud af, hvordan man siger det. Koster kun 28 kroner, det er vitterligt ingenting, og hvis I så kan få 20% oveni, så kommer det seriøst ned i ingen penge. Så den her skal jeg altså teste, og så har jeg bestilt den her L'Oreal Telescopic, som jeg har haft før, og den har jeg også været sindssygt glad for, så det tænker jeg altså lige, at jeg ville bestille en gang til. Dertil fik jeg altså også købt mig sådan en lille øjenmakeup fjerner, eller bare en makeup fjerner, og det er altså den her fra L'Oreal. Altid godt at have en god makeup fjerner, så jeg glæder mig til at teste den her. Så bestilte jeg også sådan en Plump and Set Brow Artist fra L'Oreal, som altså er sådan en til øjenbrynene. Det kunne i hvert fald være nice bare kun at skulle bruge sådan en her, og ikke sådan fylde min øjenbryn ud. Så jeg tænker sådan lidt sammen med mine brow serum her, og så kunne det her måske være et godt lille sæt. Jeg føler, at jeg snakker ekstremt meget, men vi er også ved at være ved vejs ende. Det næste, jeg har bestilt, det er noget fra Veet, og det her, det er altså voks til ansigtet. Jeg har nemlig nogle trælse dun her over læben, som jeg altså godt kunne tænke mig lige at fjerne. Og der er de her altså netop lavet til det, så den blev jeg altså lige nødt til at prøve at bestille hjem. Meget spændt på at prøve det her. Så har jeg også bestilt noget fra GHD, og der har jeg altså bestilt den her lille børste. Jeg har faktisk set ret mange bruge den her, og jeg har kigget på den længe, så nu vælger jeg altså endelig at få den bestilt hjem. Den har nemlig sådan den ene ende, som kan lave sådan en skarp linje, hvis det giver mening. Sådan en skilning her, hvis man har behov for det. Og ellers så har den her, som altså kan ræge håret sådan virkelig smooth. Hvis nu man laver sådan en smooth hestehale eller sådan noget. Kan I fornemme det? Jeg føler virkelig, at jeg har manglet sådan en her.
Look at this. Måske det også hjælper lidt på, at mit hår er en smule fedtet lige nu. Men den her, den glæder jeg mig så meget til at bruge. Er det måske den her ende heroppe, man skal bruge til at lave skilningen? Den virker lidt skarpere, så det kan godt være, at det er den her, man skal bruge i stedet for den anden ende. Og så når vi altså til den aller sidste ting. Det er nede til Simon, og det er lidt komisk. Er du klar til at se? Ja. Tada! Er det til næste? Ja. Nej, hvor fint. Det er altså en trimmer, og den er til næsen og ørerne. Og jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige til det her. Det virker sådan sygt farligt. En lille trimmer her fra Babyliss, så hvis nu I mangler en god gave til jeres far, eller jeres kæreste, eller et eller andet, så kunne det her være et godt bud. Det er åbenbart sådan noget, man har brug for, tror jeg. Kan vi lige se den? Det var da en lille handy en. Den skal lige have nogle batterier i, og så virker den altså. Men det var det sidste, der var i kassen. Så jeg håber, at I kunne få lidt inspiration til, hvad I måske selv skal kigge efter derinde. Fordi som sagt, så er der altså 20% derinde lige nu med min kode Louise Marlene 20. Og de har altså også en masse makeup og alt muligt andet beauty, både til håret og kroppen osv. Så det var egentlig lige det, jeg ville vise jer. Og nu vil jeg hoppe ud og putte lidt tør shampoo i mit hår, og så fikse det. Og så skal jeg til at køre ind til byen, og så tænker jeg faktisk, at jeg vil prøve at lade kameraet stå herhjemme. Så skal jeg selvfølgelig nok også tage jer med på min telefon og filme lidt derinde fra min tur. Men ellers så kan Simon få lov til at overtage her. Det kunne I mega godt lige sidste gang, eller sådan de sidste par gange, han har været med i vlogsene. Der er i hvert fald sindssygt mange af jer, der har skrevet, at I godt kunne tænke jer, at Simon var meget mere med. Så det tænker jeg altså er en plan. Og så vil jeg lige hoppe ud og få gjort lidt ved det her hår. Jeg har lige fået skiftet mit tøj og vil lige ordne mit hår. Jeg tror lidt, jeg er kommet frem til, at jeg vil lave en hestehale. Klokken den er lidt i 2, og Claudia hun får faktisk fri her klokken 2. Så jeg tænker altså bare lige, at det bliver en hurtig hestehale. Og nu går jeg altså ikke lige efter det der helt sleek look i forhold til at bruge den der anden børste. Så tænker jeg altså, at det her det er okay. Måske man skulle flette den, så der lige sker et eller andet, fordi det her det er sådan lidt... Det bliver altså lige en flætning her, altså. Og så løsner vi lige lidt i den her. Så sidder mit hår, nu mangler jeg bare lige smykker, en jakke på, og så skal jeg altså skynde mig ud af døren. Jeg har lige brugt den nye mascara fra L'Oreal. Jeg ved ikke, om man sådan overhovedet kan se det så godt her på kamera, men i virkeligheden, så kan man altså godt se en forskel. Den gør ens vipper så lange og så pæne, og det her det kan kun blive bedre med vippeserum, og sådan, når jeg lige får groet mine vipper gode og lange. Men jeg står altså her og er klar til at smutte afsted, så jeg vil lige gå ind og kysse Alma og Simon farvel, og så er jeg altså den, der er smuttet. Jeg kan mærke, at jeg er sulten, så jeg skal nok have et eller andet at spise derinde, tænker jeg. Og så overlader jeg altså vagten til Simon herfra. Farvel, Lullen. Kan du have det godt, skat? Wow. Vi ses. Vi ses, skat. Okay, så Louise hun er taget afsted ind for at mødes med Claudia. Så nu er jeg alene med Alma. Og hun ligger egentlig bare og leger ned på sit legetæppe lige nu. Og imens hun gør det, så tænker jeg, at jeg lige kunne lave sådan en lynoprydning her, fordi at der roder sådan rimelig meget her. Så de sidder ikke super godt. Er du klar? Hvad er det her? Kan du se det? Nej. Men de er da mega fede hernede, føler jeg. Jeg havde altså ikke set, at den havde sidst. Nej, det vidste jeg faktisk heller ikke. Så det er et nej tak. Jeg er tilbage i bilen og har altså lige været i Føtex. Jeg skulle sådan set bare ind og have en mælk og noget på apoteket, og det her det var, hvad jeg kom ud med. Det er jo bare super. Jeg kunne simpelthen ikke styre mig, fordi de her mælkesnit, de var altså på tilbud til 15 kroner. Det her det er min yndlings, det der det er Simons yndlings. Og så jeg altså den her, som jeg ikke har smagt, så den følger jeg altså, jeg blev nødt til at købe, for den ser sygt frød ud. Så det er status, og så fandt jeg også lige noget skyr uden laktose, så jeg tænker, at jeg skal prøve at spise til morgenmad. Jeg købte også lige en ost, en mælk, og så købte jeg altså dem her til Simon. Han står tidligt op og skal på arbejde, så jeg tænkte, det var meget lækkert for ham lige at kunne tage sådan en her med, og han synes også, at de er mega gode. Så det købte jeg altså til ham. Og så inde på apoteket, der fandt jeg altså dem her. Jeg har jo som sagt haft lidt ondt i maven nu her, så jeg tænker altså, at jeg vil prøve at spise dem her, fordi Simon og jeg, vi snakkede lige om at køre ud og spise en is, og det kan jeg jo ikke, fordi jeg får mega ondt i maven. Så nu prøver jeg altså dem her og ser, om det hjælper.
Det var nemlig i går, efter jeg havde spist sådan en almindelig fløde magnumis et eller andet, at jeg fik så vanvittigt ondt i min mave. Så nu må vi se, om det her det hjælper. Nu vil jeg altså skynde mig at køre hjem til de 2 andre. Jeg snakker lidt i telefon med Simon, og han har ikke fået filmet så vanvittigt meget, fordi Alma faldt i søvn på ham. Men det er jo, hvad det er. Nu kører vi i hvert fald nok lige ud og spiser en lille is. Jeg er kommet hjem igen, og der er altså en lille ændring i planen. Nu ligner det godt nok virkelig, at solen den skinner. Det er da seriøst typisk. Vi synes nemlig, det var sådan lidt for gråt og overskyet til at tage og spise is, og nu ser vejret seriøst bare dejligt ud. Men det blæser også lidt af, så den plan, den stregede vi altså. Og i stedet for, så har vi bare mere lyst til at sidde herhjemme i sofaen. Og det er altså resulteret i, at vi lige har bestilt burger, som Simon køber ud og henter her om lidt. Virkelig dovent, men altså det er simpelthen sådan, det er i dag. Og jeg ved forresten ikke lige, om Simon han fik filmet noget ordentligt, mens jeg har været væk. Men hvis han har, så har I lige set det, og hvis ikke, så er det bare mig. Så nu skal Simon egentlig til at køre. Hej Nul! Er du snart klar til at sove? Hun er vist ved at være klar til at sove. Skal lige have det sidste energi herude af kroppen. Har du hygget dig med far, mens jeg har været væk? Skal vi måske gå ind og tage noget nattøj på? Skal jeg bare komme afsted, eller hvad? Ja, nu gør vi dig nat klar. Der er en, der er ved at få nattøj på. Jeg ved, hvad der seriøst foregår inde i hendes lille hoved. Meget. Det er sådan en slå dag i dag, føler jeg. Ja. Hvilket nattøj vil du måtte have på i dag? Prøv at se, den her har jeg hængt op. Det er sådan en størrelse 68. Overvej lige, hvor stærkt sådan går. Okay, den er også lidt for stor, men du ved, jeg føler sådan 62 natdragterne begynder at være lidt små i det. Ja, det bliver så tæt. Ja, ikke også? Ærligt, den er da vildt cute, den her. Prøv at se. Er den ikke flot? Så skal vi lige have den her af. Tada! Tada! Så er du klar til at sove? Jeg har lige lagt Alma ind for at prøve at falde i søvn i slyngevuggen. Og så her, mens jeg venter på, at Simon han kommer hjem, så tænker jeg altså lige, at vi skal åbne endnu en pakke. Jeg har nemlig den her pakke fra Søstrene Grene stående, som jeg har bestilt hjem for lidt tid siden. Og det jeg har bestilt hjem til, det er faktisk til Almas barnedåb. Vi skal nemlig holde barnedåb for hende her i august. Og vi planlægger lidt at skulle holde det ude i haven i et telt. Så jeg fandt altså lidt vaser og sådan lidt forskelligt. Nu er det jo sådan lidt tid siden jeg bestilte det. Og har faktisk haft den her pakke stående i vildt lang tid. Men nu tænker jeg altså endelig, at det var på tide, at jeg fik åbnet og kigget i den. Og så skal vi altså lige prøve at planlægge mad og så videre, hvad vi skal have til den barnedåb. Det kunne godt være, at det faktisk var en god idé, at Simon og jeg lige satte os og kiggede lidt på det her til aften og prøvede at tage en beslutning. Jeg drømmer lidt om noget tapas. Det føler jeg kunne være ret lækkert at servere. Og så ved jeg i hvert fald, at jeg selv tænker om bagekage. Jeg ved ikke, om det er sådan lidt ambitiøst at skulle lave noget af maden selv og sådan kage og sådan noget. Jeg går lige og leder efter den der pind, jeg kan sætte på kameraet. Men den kan jeg overhovedet ikke finde. Hvor må Simon har gjort af den? Var den ikke på, da jeg gav ham kameraet? Ej, det føler jeg altså. Nå, men jeg gad godt at lave sådan en Alma-kage, altså hvor der står Alma med bogstaver, og så pynte den med noget fint ovenpå. Jeg har jo lavet en del sådan talkager og bogstavkager efterhånden. Jeg har også postet på Reels af det inde på min Instagram, hvis I måske har set det. Så det tænker jeg i hvert fald lidt at lave, og så skal vi bare lige finde ud af, hvad vi ellers skal have at spise. Men nu er det altså tid til at åbne den her pakke. Så kan I få lov til at stå her. Jeg går lige hurtigt ind og ser, om hun har lukket øjnene, eller om hun stadigvæk er vågen. Se lige hvad jeg fandt. Den lå simpelthen inde ved puslespladsen. Nu kan jeg lige sætte jer op på den her i stedet. Det var det forresten også mig selv, der lige har taget den af. Flot, Louise. Så går jeg rigtig her og giver Simon skylden for det. Sorry, skat. Det er måske lidt typisk mig. Men status på Alma, det er, at hun har allerede lukket øjnene, så hun var virkelig træt. Okay. Spændende, spændende. Så får det ikke... Wow. Hold nu op. Så det her, det er status i en masse små indpakkede ting. Jeg har altså bestilt en masse små sådan vaser eller sådan fyrfadslys ting, som jeg følte kunne se mega flot ud på bordene. Det fylder der også kun lidt, var. Der ligger noget mere nederst, så det skal vi altså lige se. Så er det Be Real. Så fik vi postet den. Skal I lige se den? Det her var simpelthen, hvad det kunne blive til i dag. Okay, så her får I lige et lille overblik. Så der er de her 2 forskellige, og der er 6 af den her og 10 af den her. Og det er altså det, der er
i dem her. Så har vi en masse Manila-mærker, både i den her brune og i hvid, og det er altså nogle bordkort. Og det var fordi, jeg så en på Instagram lave de her bordkort, og jeg synes simpelthen, de var så fine. Men jeg ved slet ikke, om vi skal have bordkort, men det skal vi så nu. Jeg havde i hvert fald bare lyst til også at lave dem her, da jeg så, hun havde lavet dem. Det var simpelthen så fint, fordi der brugte hun nemlig sådan et Manila-mærke, og så brugte hun de her små sommerfugle. Og så er der sådan en lille sten her på, men der havde hun altså skiftet sten ud med sådan en her. Altså sådan en lille perlemors en her. Og så dertil, der købte jeg også nogle forskellige kuglepinde til at kunne skrive på. Så købte jeg også noget sejlgarn, fordi det kan også se pænt ud. Måske eventuelt binde det sådan rundt om den her. Og så har jeg også købt lys. Ikke lige til barnedåben, men så har man lige sådan nogle. Så det er mine køb, det her. Mega fint, og så kan man jo altid bruge det her igen, altså. Så har vi bare sådan det til fremover til at kunne stående sådan ude i haven på vores bord og sådan noget. Jeg har altså også lige sagt, at vi skal snakke om barnedåb. Jeg skal også lige have sådan et bedre overblik af pynt og sådan noget. Det skal jeg virkelig lige have fundet ud af. Men Simon har altså kommet hjem med mad. Det er fra Chicago Burger. Mega lækkert. Og jeg skal have mig en laktasepille. Så er der mad for alle pengene her. Det er seriøst nogle ordentlige burger, de laver. Men det ser sygt frød ud. Og så har vi altså bestilt sådan nogle cheese fritter. Den er godt nok voldsomt stor, den her. Jeg tror kun, man havde behøvet sådan en enkelt her. Men vi er altså mega sultne, så det her, det er bare helt perfekt. Vi har lige sat os her ved bordet for at prøve at planlægge den her barndåb. Jeg har på et tidspunkt, faktisk for en måned siden, kan jeg se, skrevet nogle noter til det her. Vi gad jo godt at servere noget tapas, og vi er sådan lidt, altså først havde jeg tænkt, at det gør vi selv. Vi forbereder det selv, og sådan, vi har også lige kigget sådan lidt forskellige steder. Det er meget svært at finde et sted, som har det, som vi godt kunne tænke os. Jeg beklager altså lige, det er lidt mørkt, men jeg vil lige give jer en update på, hvad vi er sådan kommet nærmere frem til. Simon han er hoppet i seng, klokken den er også 10:30, så lige pludselig så er tiden seriøst bare løbet afsted. Men jeg har siddet og kigget på lidt pynt. Jeg har stadigvæk ikke sådan besluttet mig fast for noget endnu, men jeg sidder altså lige og kigger inde på Party in a Box, hvor jeg har fundet sådan, hun har sådan et naturtema-agtigt, hvor jeg tænker, at nogle af de her ting kunne være ret fine, og så kan jeg ret godt lide de her balloner. Så sidder jeg også lige og kigger på lidt My Selfie, og så gad jeg godt den her popcornmaskine. Den er seriøst pæn i sådan hvid og guld. Og hvis vi skal have en My Selfie, så kunne det altså være ret fint med sådan noget tyld her og have bagved. Så det er sådan lige mine tanker for nu. Nå venner, jeg vil altså hoppe ind i seng. Det er virkelig ved at være over min sengetid i hvert fald. Klokken den er lidt i 12, så jeg vil skynde mig at få fjernet min makeup, og så vil jeg lægge mig ind i seng. Så jeg håber, at I har kunne lide at se med i den her video. Og så kan I jo altid hoppe ind og følge med på min Instagram, hvis ikke I gør det i forvejen. I er også meget velkomne til at abonnere her på kanalen, hvis I vil følge med i mine fremtidige videoer. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej!